Syfilis. Syfilis ramte Europa i 1490'erne. Den blev bragt af Columbus og hans mænd, efter de opdagede Amerika. Jeg har fundet den anden vej til Indien. Hvad er syfilis? Syfilis er en kønssygdom, som smitter seksuelt. Bakterien hedder Treponema pallidum. Nogle måneder efter man er blevet smittet, danser sår. Når såret er væk, kan man være uheldig at få udslæt og dø. Der kan være op til 400 tilfælde af syfilis hvert år i Danmark. I gamle dage brugte man kviksølv til at bekæmpe syfilis. Nu bruger man antibiotika, enten med benzylpenicillin, prozain eller tetracyclin. Måske er det ikke Columbus, der bragte syfilis til Europa, men vi tror nemlig, det var vikingerne. Forskere gravede skeletter op. På skeletterne vises flere pletter fra sygdom syfilis. Wow, jeg er en viking. Syfilis er en seksuelt overført sygdom, men syfilis er dog relativt sjælden. De fleste, som smittes, er mænd, enten som har sex med mænd, eller mænd, som er blevet smittet under en udlandsrejse, hvor de har haft sex med tilfældige partner. Man får det som regel gennem små sår i huden eller slimhinder ved seksuel kontakt. Smittestedet er hovedsageligt i eller ved kønsorganerne eller i munden. Risikoen for at blive smittet med syfilis er ubeskyttet samleje med en person, der har tidlig syfilis, er ca. 30-50%. Forskellige stadier og symptomer på syfilis. Syfilis har 4 stadier, afhængig af hvor længe en person har haft sygdommen. Hvert stadie har sine egne tegn. Primær syfilis er det første stadie. Hvis du er blevet smittet for nylig, vil du have et uomsør ved skeden, på forhuden eller på ens penis. Hvis primær syfilis ikke er behandlet, går tilstanden over i sygdommens anden stadie, såkaldt sekundær syfilis. Der spreder sygdommen sig via blodet til andre organer over de næste uger til måneder. Det næste stadie er sen latent syfilis. I dette stadie har du ingen tegn på syfilis, men blodprøverne viser, at du fortsat har sygdommen. Den sene latente fase kan vare fra måneder og resten af livet. Tertiær er sygdommens sidste stadie, hvor infektionen har været til stede i mange år. Du kan der have problemer med hjerte- og blodårene.